Jeg vil gerne prøve at demonstrere lidt om, hvordan man kan arbejde med numerisk integration i MATLAB, og lidt herunder, hvordan de her teknikker egentlig virker. Men lad os først prøve at se på, hvordan man plotter en normal funktion, og så skal vi bagefter se lidt nærmere på, hvordan vi så kan approksimere arealet under den her funktion. Så vi gør det, vi er vant til med at lave linspace af en funktion, vi gerne vil integrere. Den. Lad os bare se på en funktion for intervallet her fra 0 til 5. Funktionen vi kan prøve at se på, det kan vi sige, det er eksponentialfunktionen på anvendt på minus x punktvis opløftet med i anden. Og så lad os prøve at få lavet en figur med det. Vi åbner figur 1, så ser vi plot x og f anvendt på x, og så må jeg have funktionen her. Den dukker op her. Fik jeg lige lyst til at sige, at det skal være x minus 2, fordi så får jeg flyttet toppen af den her funktion hen til at ligge ved x lige med 2. Så langt så godt. Nu kunne jeg være interesseret i at finde ud af, hvad er arealet under den her kurve. Og hvis vi ser på akserne, så y-aksen går fra 0 til 1, og x-aksen går fra 0 til 5. Og hvis vi sådan prøver at tegne ind, eller vurdere, hvor stor en del af den her det her område kurven fylder, så fylder den i hvert fald mindre end halvdelen, måske nærmere en tredjedel. Så vi har 5 delt med 3. Så 5 tredjedel. Det er sådan vores bud på nuværende tidspunkt. Så 1,66 et eller andet. Men det kunne jeg godt tænke mig, hvis vi kunne lave et lidt mere præcist estimat af. Og ideen er, at vi tager og tegner ind nogle få steder på kurven, og så beregner arealet under de her steder af kurven. Så jeg laver en ny variabel, der hedder xDiscrete, igen med over linspace fra 0 til 5, fordi det er det område, vi vil integrere over. Og så siger vi, at vi gerne vil have 5 punkter, altså vi deler det op i 4 dele. Så kan vi prøve at plotte det. Jeg tager lige en ny figur. Og det jeg så gør, det er, at jeg til dels plotter funktionen, som jeg plejer, og så plotter jeg den også med en sort linje oven på det andet, hvor der er sat prikker ind, eller små cirkler ind de steder, hvor vi har beregnet punkterne. Og her er der væsentligt færre punkter, end der er på den oprindelige kurve, så den kommer til at se noget mere hakket ud. Det gør forhåbentlig også, at vi bedre kan overskue beregningerne. Så nu har vi det her. Så på det første interval fra 0 til 1, der har vi en sort kurve, der ligger over den rigtige værdi fra 1 til... det var faktisk ikke helt præcist 1. Jeg laver lige et interval mere. Sådan der. Fra 0 til 1, der ligger den lidt over. Fra 1 til 2, der ligger vi lidt under. Fra 2 til 3 ligger vi også lidt under. Fra 3 til 4 ligger vi lidt over igen. Men nu har vi en lidt pænere form, der måske lettere at beregne værdien af. Så vi skal se, om vi kan beregne arealet af de her enkelte trapezer, som er udspændt af x-aksen, og så op til den ene værdi her og til den anden værdi herover. Så jeg vil lige prøve at se, om vi kan bestemme de her middelværdier af funktionen. Så først så bestemmer jeg funktionsværdierne. Sådan der. Så får jeg nogle værdier ud her med at sige, jamen ved x lige 0, der er funktionsværdien det her, ved x lige 1 er den det her, ved x lige 2 er den 1 osv. Så vil jeg gerne bestemme
middelværdier af den. Og det kommer jeg til at gøre på en ret praktisk måde, så jeg vil gerne sige alle værdierne fra 1 til det næstsidste element i f-values. Så hvis jeg lige prøver at sammenligne de her to udtryk. Skal vi lige have styr på, for at vi koden her giver mening. Så resultatet af f-values, det er det vi ser her. Der har vi 6 kolonner, og hernede har vi kun 5. Men værdierne i de 5 første kolonner er præcis de samme. Og så er der så bare en værdi, jeg har undladt at tage med her. Og så vil jeg så prøve at lægge de sidste 5 værdier til. Så 2 til end. Og så fordi jeg har lagt dem sammen, og jeg gerne vil finde gennemsnitsværdien, så siger jeg lige parentes omkring og del med 2. Så det jeg nu får ud, det skulle gerne være... hvorfor har jeg ikke sat den der? Det er gennemsnitsværdier for funktionen i de her... eller hvad... gennemsnittet af funktionens værdien i starten af intervallet og i slutningen af intervallet. Og så vil jeg lave det samme, bare med de her x-discrete. Sådan. Og så vil jeg gerne udbygge mit plot heroppefra med at få tegnet de her x mean values ind, sådan der, og så f, nej, den hedder bare mean values, sådan der, og lad os lave den i rød. Godt, så nu har jeg fundet et punkt, der ligger her midt mellem de funktionsværdier, vi har beregnet. Altså vi har beregnet gennemsnittet af starten af værdien, af funktionsværdien ved starten af intervallet og ved slutningen af intervallet. Så giver det den her værdi, og så mangler jeg at gange med bredden af intervallet, og så har jeg areal under den her del. Tilsvarende mellem de her to punkter har jeg bestemt gennemsnittet gennem det her, og sådan har vi gjort hele vejen hen. Og så mangler vi at bestemme bredderne. Så width. Og der kan vi i stedet for at tage de her middelværdier i x, så trækker vi dem fra hinanden. Fordi så har vi, hvor stort et skridt, der er blevet taget. Og hvis vi lige ser på resultatet af det her, så kan vi se, at der er samme afstand mellem alle enderne i det her, og det er delt op i 5 intervaller. Det passer meget godt med 1, 2, 3, 4, 5 intervaller, der også er givet her. Så nu mangler vi at gange bredden af de enkelte intervaller med middelværdien af funktionen. Og den kalder jeg area of strips. Så der har jeg middelværdien af funktionen. Vi skal have ganget punktvis med bredden af alle de her. Og min value s, vi er tastet forkert her. Så får jeg arealet af de her enkelte striber. Og så er det samlede areal. Der kan jeg sige, at jeg vil gerne have summen af alle de her area of strips. Og så får jeg, jamen hvad er det rigtige areal af den her funktion, eller i hvert fald af approximationen. Så ved at dele den op i 5 intervaller, så har vi at 5 dele, det giver et areal på 0,8816, og så kan vi prøve at eksperimentere med at bruge sådan forskellige, hvad hedder det, antal arealer her, og se, jamen, hvad bliver værdien, der kommer ud af det. Jeg skriver det her ligesom 5 plus 1. Så hvis jeg nu gerne vil dele den op i 10, så kan jeg køre koden her. Så kan vi se, at approximationen her kommer væsentligt tættere på. Der er simpelthen færre
eller mindre luft mellem de rette linjer, jeg har tegnet ind, og så den rigtige funktion, og jeg får et totalt areal, der er en lille smule højere, end vi havde til at starte med. Og det kan vi selvfølgelig gentage et par gange. Jeg kan godt lide at køre med eksponent eller ja, en faktor 2 fra trin til trin. Sådan der. Så vi kan se, at arealet bliver sådan gradvist større, men det ser heller ikke ud til, at det bliver ved med at vokse. Så. Ja. Så det her, det er faktisk noget, der hedder trapezmetoden, jeg har implementeret her med at tegne de her stumper ind og få forbundet dem med hinanden og så bestemt arealet under eller arealet hver af de her striber. Der findes også en indbygget funktion i MATLAB, der hedder integral, som skal have en function handle. Var det ikke bare f, jeg fik gemt den i? Jo. Skal den have den nedre grænse og den øvre grænse. Det er 0 og 5. Og så giver den vores areal her. Og jeg kan se, at jeg er en faktor 2 ved siden af. Så lad mig se, om jeg kan gå på jagt efter den faktor 2. Hehe. Den ligger heroppe. Alle mine USD er faktisk forkerte, fordi jeg har delt med 2. Det skulle jeg ikke have gjort. Sådan der. Det vil så også sige, når jeg kører de her forskellige stumper kode, så får jeg et andet totalareal end det, jeg havde før. Så var det 20 opdelinger. Jeg skal stå der. Så lad os lige prøve at køre den med 10 igen. Så til sidst 5. Godt. Og den kan vi selvfølgelig også sammenligne med det første bud, jeg havde, der havde, hvad var det, 5 tredjedel, som var startgættet, hvis man kan sige det sådan. Og til mange af de her opgaver kan det være en rigtig god idé, når man prøver at se på det og siger, passer det her overhovedet? Og så lige komme med en vurdering af, hvor pænt ser det her egentlig ud. Og gættet her, det synes jeg er ganske tæt på den rigtige værdi, inden for 10% af den rigtige værdi, som vi får hernede fra. Så øjemålet var ikke helt galt. Yes. Nå, det jeg har fået vist jer her, det er hvordan trapezmetoden kan bruges til at estimere arealet under en kurve. Og hvis først man har tastet en funktion ind som sådan en function handle her, så findes der en indbygget funktion i MATLAB, der hedder integral, som kan bruges til at finde værdien af det her bestemte integral. Der er selvfølgelig noget hjælp, man kan bruge til den også. Men den fungerer rigtig fint, og den finder selv ud af, hvor mange dele eller stumper integraler skal deles op i, når vi skal approximere den. Og i praksis benytter den nok også en anden teknik end trapezmetoden. Den er bare dejligt let at visualisere og forklare, hvordan den fungerer. Godt. Jeg håber, det gav lidt overblik over, hvordan man kan arbejde med integraler i MATLAB. Og også en lille smule indsigt i, hvordan de her teknikker rent faktisk virker.